Jamen, jeg hedder Ole Andersen. Jeg er driftleder hos Ørskov Foods, vores frugtplantage. Vi har 110 hektar. De 90 hektar det er konventionelle, og så har vi ca. 20 hektar økologisk. Vanding for os er rigtig vigtigt. Vi bruger sådan set vandingen i det omfang, vi kan styre det, fordi vi har jo selvfølgelig træerne under åben himmel, så vi får lidt regn en gang imellem os. Men der bruger vi jo til at sørge for, at der er vand nok, når vi har brug for det, men egentlig også sørge for at lukke for det, når vi ikke har brug for det. Sådan at vi ligesom er med til at styre væksten. Vandingsbehov, det vurderer vi i dag med Watermax, som er et slags centimeter. Vi manuelt tjekker en gang om ugen. Vi bruger også en skov, et spade, og vi bruger et jordbord og tjekker lidt med vand. Men det er, indtil dato har det været en helt manuel opgave. I år har vi så prøvet SoilSense. Vi har haft de der tre stationer, vi har haft med det, og det har bare været, altså det har været en rigtig god oplevelse for os. Det med, at vi lige tager vores telefon eller vores PC eller hvor vi er, kigger, bum, lynhurtigt kan vi se, hvad det er. Det drejer sig ikke så meget om at spare tid alene. Det drejer sig også om, at det, vi får lavet, det er ordentligt. Altså, at vi får et pålideligt værktøj, der viser os præcis, hvad vi skal, lynhurtigt. Det, vi har en registrering, vi kan kigge tilbage i, som er kommet automatisk, og det, vi lynhurtigt kan danne os et overblik, det er det, det drejer sig om. Så det er i hvert fald helt sikkert et projekt, vi vil udvide.